Så er jeg oppe på taget for at se på den skade og den reparation, som der er udført, og se om vi kan se noget på det her tag, om der er en beskadigelse. Fordi herovre omkring måske har der været noget vand, der er kommet ind, men det har der ikke været problemer med siden. Så det kan godt være, at den, som var oppe og lave reparationen her, har fået lavet det her. Det virker som om, der har ikke været noget vandindtrængning her siden. Så måske er det helt i orden. Det vil jeg da tro. Det her skal måske væk. Så sådan ser det ud. Sådan ser det ud op på. Det er repareret. Det er sådan nogenlunde, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er helt perfekt, men det er sådan rimeligt. Og selve ovenlysvinduet er der ikke sket noget som helst med. Det ser meget fint ud. Så ellers er der faktisk ikke noget at se her. Ja, okay.